Køb noget ordentligt, eller køb noget andet. Velkommen til Smag og Behag. I dag skal vi snakke om, hvordan man bruger sine penge allermest fornuftigt, når man skal ud og købe både nogle virkelig anerkendte store brands inden for italiensk vin, men også måske de lidt billigere og lidt mere letdrikkelige alternativer. Og den her række af topvine er allervenligst sponsoreret af Distinto, så tak for det, Distinto. Med hensyn til prissætning på vin, så vil jeg anbefale, at man altid går over i hvert fald 70-80 kroner. Så snart man kommer under 70-80 kroner for en flaske vin, så er jeg faktisk lidt i tvivl om, det overhovedet er druer, der er i flasken. Altså hvis man prøver at bare lave et simpelt regnestykke, der hedder købmanden skal tjene nogle penge, transportmanden skal tjene nogle penge, vinbunden skal tjene nogle penge, der er en label, der er en kapsul, der er en flaske, der er en flaskeafgift i Danmark på omkring 10 kroner. Så det sidste er der ikke så mange penge tilbage til det, der rent faktisk bliver puttet i flasken. Så hvis man gerne vil drikke noget til under 70-80 kroner, så køb en øl for at sige det ud. Det er en meget bedre idé. Og så gem pengene til den dag, hvor man gerne vil give den gas med vin. Første pointe. Den anden pointe er, de her store brands, som vi også har med i dag, dem skal man drikke, og det skal man, fordi de er fantastiske. Men man skal købe dem til en rigtig pris og på et rigtigt tidspunkt. Og det, som er vigtigt at vide med vinens verden, det er, at man skal træde varsomt, når man er ude på vinmarkedet. For der er rigtig mange gode eksempler på både Barolo, Brunello og Amarone til enormt billige priser. Hvis man gerne vil bruge færre penge end det, som de gode eksempler koster, så skal man finde de gode alternativer til de her store brands. Og det er lige præcis det, vi skal gennemgå i dag. Vi starter i det område, der hedder Piemonte, op i Nordvest-Italien. Og i det område, der ligger et enormt anerkendt og meget fint område, der hedder Barolo. Og i Barolo, der laver man altid den drue, der hedder Nebbiolo. Det er også den producent her, Chiunetti, er kendt for at lave gode Baroloer og Nebbiolo-vine generelt. Og her har vi både en rigtig Barolo, og her en vin, som måske skal betragtes som en lillebror eller lillesøster, nemlig Langhe Nebbiolo, som altså er en vin, der er lavet på lidt mindre fint druemateriale. Den er ikke fadlagret i lige så lang tid. Den er friskere og lysere og lettere, hvor Baroloen typisk vil være sådan lidt mere krydret og fyldig og fadlagret i væsentligt længere tid. Og det er også præcis det, man oplever, når man smager de her to vine. Det er, Langhe Nebbioloen er sådan helt jordbærjuice, lyse hindbær. Nebbiolo er den druge, vi har, som har allermest tannin. Det er ret tydeligt, at det tørrer gummerne ud der. Det er faktisk lidt svært at tale imens. Hvor hvis vi hopper hen til Baroloen, der har en meget mere sådan træ, meget mere sådan støde, tørrede blomster, mere intens duft. Og tanninerne er kraftigere. Det her er også lavet til at blive gammelt. Og det er også en af pointerne ved det her. Det er, du kan sagtens købe en Barolo til 209 kroner, som den her i øvrigt koster. Men det er ikke en særlig god Barolo. Og det er det, der er hele pointen i det her, det er, at man skal købe den gode udgave af en Langhe Nebbiolo, i stedet for en dårlig udgave af en Barolo. Og når man så den dag gerne vil bruge lidt ekstra penge på en rigtig god Barolo, så kunne man købe den her til 4,99 fra samme hus, men altså hvor man bare får lige et par skridt over i kvalitet. Og det smager bare fuldstændig fantastisk. Begge to. Køb dem begge to, men på forskellige tidspunkter. Det var det fra Piemonte. Nu skal vi videre til Toscana. I Toscana er der en kongedrue over dem alle, og det er den drue, der hedder Sangiovese. Begge de her to vine i dag er lavet på den drue, Sangiovese. Og hvis vi starter med storebror eller storesøster, nede fra Brunello, i det her tilfælde nok min favoritproducent i hele området, og bare generelt også en af mine favoritvinproducenter, Il Maronetto 2019, kæmpe stor overgang også. 100% Sangiovese, det skal det være dernede. Og lavet i en sådan helt lys, sart Brunello-stil. Fantastisk. Den koster 1.100 kroner, så det er jo ikke ligefrem billigt. Man kan også godt finde gode Brunelloer til under 1.100 kroner. Vi skal bare have den her med i dag, fordi det er så fantastisk vin. Hvis man gerne vil prøve en god Sangiovese og en god Brunello, så gør det her. Men lad være med at købe billige Brunelloer. Eksempelvis lige så billigt som den her Chianti. Den koster 289 kroner. Det er en virkelig god Chianti fra et hus, der hedder Tenuta di Caglione. Chianti er et område, der ligger lidt nordligere end Brunello, så lidt køligere. Det laver sådan oftest lidt mere saftige vine, men altså virkelig seriøse vine.
Og Chianti har i lang tid haft et lidt blakket ry for at lave måske lidt sjaskede, vandede vine på dumme basflasker, man hang op under loftet som pynt i sin restaurant. Og det er vi gået væk fra nu. Der er så meget kvalitet og så meget potentiale i det her. De laver fuldstændig fantastiske vine i Chianti, og især i Chianti Classico, som er sådan den mest centrale del af Chianti. 289 kroner. Igen, som sagt, man kan sagtens finde Brunello til den her pris. Lad være med at købe den. Køb en rigtig god Chianti i stedet. Den dag, man gerne vil virkelig give den gas med en vin, som bare vælter op af glasset med intensitet af bitre tranebær og kirsebær, tannin og tørret træ, jord, sådan en regnværs smag og duft, og bare en intensitet, der bare bliver ved og ved og ved i flere minutter efter du har sunket vinen. Smadrer spargrisen, spark en over skinnebenet og køb den her i stedet til 1100 kroner. Det er et vanvittigt godt glas. Og det var alt for Toscana. Videre til Valpolicella. Super! Vi er kommet til Veneto, Nordøst-Italien. I Veneto, der ligger et område, der hedder Valpolicella, altså Valdalen Policella. Den her dal er meget kendt for at have ret stærke vinde, der strømmer igennem den her dal. Det er derfor, at man har kunne lave de her vine på tørrede druer, som man historisk set har haft virkelig stor succes med. Amarone er sådan stoltheden i området, kan man godt sige. Det er sådan hovedvinen, hvor man altså tørrer druerne ret meget endda, og laver vin på den bagefter. Det gør, at man jo selvfølgelig mister ret meget mængde, for man tørrer dem jo simpelthen væk. Og det gør også, at vinene er dyre, eller de i hvert fald burde være dyre. Og et godt eksempel som her fra Villa Bellini, super klassisk i sådan den lyse, lette stil, 2016, kæmpe årgang. Det er ikke billig vin det her, men det skal det heller ikke være, som sagt, fordi det er altså ret dyrt at producere. Sådan tørret, rusinerede bær, intense, sådan, næsten sådan lidt marmeladet, men virkelig elegant. Og så har den en syre, som bare balancerer det hele og gør det elegant og lækkert og læskende på den der ret voldsomme måde. Super balanceret og en virkelig unik vintype. 779 kroner. Så det er ikke billigt. Desværre. Sådan er det igen med de gode ting nogle gange. Og derfor skal man selvfølgelig også kunne finde et godt alternativ. Og det her alternativ er nok ikke første gang, I hører det her fra min mund. Men man laver også den vintype, der hedder Ripasso i området. En anden producent her, Graziano Pla, som laver lidt samme stil. Begge huse har vinmarker sådan lidt op i højderne i området. Så de laver de her lidt lysere, lidt lettere og elegante vine. Her er det en Ripasso, som er lavet sådan, som vintype på resterne fra Amarone-produktionen. Så man tager ligesom skaller og kvæs og druer og gengærer dem med en ny vin og laver den her Ripasso. Og her er det altså et virkelig, virkelig lækkert eksempel til 299 kroner. Og 299 kroner kan man også sagtens bruge på en Amarone. Det skal man bare lade være med. Fordi det her, det smager fuldstændig vildt. Det dufter af lidt friskere end det andet. Lidt lettere. Men det har altså en intensitet, der bare ikke fornægter. Det er et fuldstændig magisk vin. Og jeg vil any day købe den her frem for en Amarone til samme pris. Virkelig, virkelig lækker vin. Køb de store brands. Det er fantastisk vin. Både Barolo, Brunello og Amarone. Fuldstændig magiske vine. Men køb de rigtige udgaver på det rigtige tidspunkt til en rigtig pris. Lad være med at købe de store brands til billige penge. Køb i stedet de virkelig gode alternativer til en ordentlig pris. Så får du altså meget mere kvalitet for prisen. Hvad er før, du skulle høvle? Italiensk superjuice. Det er super det her. Det kan jeg godt garantere.